Jamen, det har været en helt ekstraordinær oplevelse at være heroppe og se bilen blive samlet fra motordrop ind og så resten af vejen igennem fabrikken. Det er stort. Det er rigtig stort. Jeg har jo været inde og se Ceci en gang før, se bilerne blive samlet, men når man kan følge sin egen bil, det er meget specielt. Det bliver jo rigtig godt at have fået sådan en bil for min virksomhed, hvor jeg ikke skulle ud og investere i og med, at jeg kun har eksisteret i cirka halvanden år. Så allerede at kan købe en ny bil, og jeg har jo fået den foræret. Det er fantastisk. Det gør det hele meget nemmere. Jeg vil selv have bilen at køre i. Den, ikke fordi man kan godt finde lås før, men det er helt sikkert det der. Det er min personlige bil. Så den er lidt speciel, eller meget speciel. Det var en stor oplevelse selv at få lov til at starte bilen, da den stod og var færdig til sidst. Det har jo ikke regnet. Jeg har glædet mig til at høre, at den blev startet op. Men da jeg så selv fik muligheden for at starte den første gang, det var helt fantastisk. Det var meget værd at få lov til. Den bilen som Lars vann och som han nu har specificerat för att passa sina egna behov och som han idag såg monteras på Line kommer att betyda mycket för hans affär. Den kommer att expandera och det kommer att påverka honom.